Okay, prøv at knække den her. Se, lige nu er der bare sådan noget vand. Så sådan her inde i. Nu sætter du på midten. Trykker på den og knækker den. Og så bliver den varm. Det bliver faktisk rigtig varm. Og så holder den cirka i 20 minutter. Til at holde sig varm, så kan man sætte den i en handske eller et eller andet, og holde den i lommen. Og så skal den så koges. Vikler man den ind i stof, så koger man den, og så er den klar til at bruge igen, når man har lyst til at bruge den.